I de gode morgentimer den 9. april 1940 blev Danmark og Norge invaderet af tyske tropper. De slog til på en gang over hele linjen, fra grænsen og til Narvik. Klippet her stammer fra en film, som rekonstruerer den militære modstand, der mødte tyskerne den 9. april 1940. Vi er ved sædgrænsen ved Tønder. Inden for murene i gendarmernes gamle grænsestation har de samme mennesker, som står bag filmen, udstillet uniformer og køretøjer, der blev brugt af filmens mange statister. Altså, den viser nu, at de aller færreste kender til. Den officielle opfattelse er, at de kom ind uden modstand. Men her var der 1000 danske soldater i kamp. Der faldt 11 soldater og 3 gendarmer, men tyskerne mistede 14 panserkøretøjer. Så det er godt for at teste. Voldsomt til sig alligevel. Der blev først afgivet varselsskud. Da kolonnen fortsatte, blev den taget under direkte beskydning, og flere køretøjer blev ramt. Ingen panservogn kom i brand. Tyskerne sprang af deres køretøjer og besvarede inden. Der var cirka 1000 mand i kamplinjen imod en 15 dobbelt overmagt. Det var en imponerende indsats, der blev ydet af de menige soldater. Hvorfor? For det var en enorm overmagt, og de drog frejdigt ud og besatte deres stillinger. Det kom til et kapløb med de tyske soldater, der gik over grænsen. Og når de skulle til nogle anviste pladser i forvejen, og det kom til et reguleret kapløb, og der var ingen tøven. Altså, her er den her. Man siger, vi har den jo slet, da jeg var genindkaldt. Nej. Sådan. Og da jeg blev genindkaldt der havde de nordopælder mig, men på rekruttiden før den 1. april, der havde vi dem alle sammen. For 91-årige Christian Memborg, så gør udstillingen et særligt indtryk. I 1940 var Christian Memborg soldat på Haderslev Kaserne, og i månederne op til invasionen var hæren i alarmberedskab. Men vi blev så sendt ned og gjorde klar til kamp. Haderslev lå i begivenhedernes anden linje. Her lå der 4 enheder af kompagnistørrelse. De 2 havde tunge våben, det 3. kanoner. De skulle have været til Aabenraa for at støtte de lette kompagnier fra Sønderborg. De blev i stedet beordret i stilling i selve Haderslev, især langs en kanal i byens sydkant mellem dammen og fjorden. Fremrykningen gennem byen foregik i enkelt kolonne, af hensyn til de tyske maskiner, der kredsede over byen. Flyverne kom ned over os, jo. Og det var nogle satane, de flyver af det her, fordi hylen, som faktisk var. Men da mig går, han skreg jo pludselig hørt. Ind til vejen for helvede, de satane må ikke se os. Og havde det været en mushul, så jeg skulle krøve ned i det. Under skudvekslingen blev en udkigspost i kasernens tårn og en civil håndværker dræbt. Det er første gang, da jeg ser nogen rigtig dø. Altså, det var vemmeligt at se.